Ja, så står vi ved Smedby Bæk, bag ved Kruså Campingplads. Det var her på station 3, hvor der næsten ingen vand var i sommer. Og det er det jo da i hvert fald nu. Desværre er det ikke sådan hele året rundt. Men det var her, det var godt. Her det begroet, så det ikke kunne komme fisk herop. Men idyllisk og flot er det. Her på station 3 i Smedby, den 3. januar 2010, med lidt god vilje, så kan man se en gydebank helt herop, hvor vi ikke fik nogen fisk eller yngel ved bestandsanalysen. Men de har været heroppe, venner. Så lad os håbe, det er vand nok til sommer, så de kan overleve. Et dejligt motiv op fra broen dernede, og så opstrøms mod Højvej 10. På det her stykke, der har jeg fundet 4-5 formodentlige gydepladser. Det er lidt svært at se, om det er vandet, det har vippet det op, eller om det er gydninger fra havørter. Men dybe huller og grusbunker. Men I kan godt se, vandet er klart, men også brun bund. Men godt ser det ud. Så er jeg kommet lidt opstrøms og længere op mod Højvej 10. Og her slynger den fint igen. Stenbund og en ordentligt hul hernede i Tving, som godt kunne være en masse fisk på sommeren. Jeg håber, det er. Skal vi prøve at lægge mærke til sommer. Så det er spændende. Men godt ser det ud. Dejlig solskinsvejr. Her er vi. Smedby. Her er vi så oppe ved underkørslen til Højvej 10, hvor den går ud i Kiskelund Mose, som er rørlagt. Og munder ud her og løber nedstrøms mod Møllesøen og via ud i Krusåen og Flensborg Fjord. Men lad os holde lidt mere øje med den til sommer og se, hvordan det går. Vi er nu nedstrøms broen. En lille forhindring. Men jeg er jo med til at holde på vandet til sommer. Den slynger så dejligt hernede, og det er svært at se, men jeg synes, jeg kunne have nogle gydebanker, men de er meget tilsandet. Så om det har noget overlevelse i sig, det ved jeg ikke. Men det vil så vise sig. En dejlig sæt, det er jo af flod. Det må i hvert fald egentlig have gravet her i hvert fald. Ret så kraftigt endda. Men som man kan se, masser sand. Masser sand. Fisker her stod og vasker sig. Her lige ned til bækken. Det er lige ned for
opstrøms hovedvej 8 på station 4 på den modsatte side, hvor vi lavede bestandsanalyse. Det er så udløbet, eller indløbet under hovedvej 8. Men jeg nåede, der fik våde bukser. Det er også blevet blødt nogle steder. Men det er så opstrøms hovedvej 8.